Det er den 11. december, Kim. Ej, er det det? Den 11. december. Og jeg har bare drømt virkelig dejligt om, om slik og kager, og jeg tror gerne, jeg vil åbne min julekalender nu, så. Det vil jeg også gerne. Jeg har bare ikke noget slikket af nogen kager. Har du ikke? Nej. Se, i dag er den 11. december, og den er lige her. Jeg åbner også lige min. Men du kan lige åbne dit først. Sådan der. Der var en gullig gris bagved det i julemandskostyme. Nej, jeg er sexet. Og jeg har fået nogle plukker med blade og bær på. Ej. Ligesom den her der på ovnen herovre. Hvad har jeg fået? Jeg har fået flere af de her. Nej. Hvor jeg er glad i dag. Hold, du skal slå mig og jaloux. Jeg vil også gerne have en låge uden noget. Sådan, der kan ligge der noget døg. Nå, hvad skal vi i dag? Skal vi lige gå og snakke til ham der? Ja, det er dem. Min kæreste her. Eller hvad han er? Din kæreste? Hej, godt at se dig igen. Nå, det er der altid noget, jeg er for at se mig. Jeg tror ikke, der er noget for dig i dag. Nå, okay. Jeg laver bare sjov. Vi er i gang med at sætte op nogle, stalle, og vi har ikke noget fodret af dyrene med. Så der er nogle nisser, der bor i et hus imod sydvest, og måske kan du arbejde eller få... Vi skal ud og finde nogle nisser og spørge om vi kan dele med noget, så de kan få noget at fodre hestene. Okay, kan vi ikke bare få dem alt det her uendelige brød, de har? Bare det ikke. De har uendelige brød, men de har ikke noget til tiden. Hvad sker der for lige pludselig musik? Kan du også høre det? Nej, det er ikke på min, men du har ret, det er der nogle gange. Det er for godt nok meget musik lige imod. Hvad hedder det? Hvilken vej skal vi? Sydvest. Er det samme vej, som vi kom sidste gang? Jo, det var det også. Er du sikker? Altså, syd, det er den vej. Og vest, bitch, kom her. Hvad? Det er forkert, den vej, du går. Okay, vej, syd, det er den der. Syd, og der, det er vest. Ej, skal vi så den her vej? Ja. Det er godt, jeg har dig. Ja, jeg er god til det. Og han er da kommet op af jorden, ham der snemanden. Uæj. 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 Åh, hold da op, hvad sker der her? Hold da meget. Hvad sker der her? Der er der godt nok kommet. Der er der godt nok kommet candy canes. Hvad sker der? Hold da op, hva'? Ej, hvor er det fint. Nej. Oh, der er en kiste til mig. Oh, der er en nissehue. Prøv at se. Hvorfor kommer der sne på vejen, når jeg klikker på det? Gør det? Ja. Det gør oh det ikke my mig. God, en nissehue. Ah, det virker ikke særlig godt, nej. Det er pænere uden. Au, for helvede. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det her, det er en stone pickaxe, og det her, det er et stensvær. Det ser godt ud. Tak. Hvor, er det sikker på, at det er den her vej, vi skulle? Tror jeg. Eller har vi bare taget noget, vi ikke skulle tage endnu? Det håber jeg ikke. Vi må bare ikke miste det. Det gør vi, den klæver vores inventory alligevel. Det tryller jeg lidt. Nå, der er en snebjørn. Isbjørn. Der er en snebjørn! Oh my god! En snebjørn, oh my god, ja. Åh, jeg har fundet det! Jeg er bare så god til det der med retninger. Har du fundet det? Ja. Wow, det er næsten... Det er jo et ret pænt hus, egentlig. Og det er noget heksenhus. Oh my god, er det sådan et heksehus igen? Nej, der står en nissemand derinde. Er det heksen? Alabaster Snowball, okay. Freeze, jeg har den kanin. Og han vil have snekugler til at trade med. Kan vi lige have den her snekugle? Der er en deadbush. I den her chest, der er sådan nogle shulker boxes med sådan en her. Der skal du skal kigge efter de her deadbushes. Men han skulle have for helvede, julekugler. Nå, julekugler. Okay, så jeg har fået en bog med hints glemt. Ja. Freeze's hints. I'm pretty sure not all the buttons on the ceiling are useless. Så er der nogle knapper på loftet eller taget, som ikke er helt... Eller loftet, hvad det nok er. Som ikke er helt ubrugbare. Og så er der... Der må være et hemmet rum på
på den venstre side af første etage. Nå. Fordi huset kan ikke være så lille. Jeg har fået den op og ned. Og så, hvad hedder det, så er der noget med en red-nosed reindeer. Where would I find a reindeer in here? Hvor vil jeg finde en, et rensdyr? Hey, jeg gjorde det. Pimt? Jeg klikker på en masse knapper. Ja, det kan jeg høre. Kom her. Der er en kiste her med nogle... Åh, oh, der er nogle nøgler her. They call me Yellow Mellow. Okay, det var det mærkeligt. Der er flere dead bushes. Shiny up a tree. Altså, skal vi give ham? Det står ikke. Hvad vil han have? Hint rotation, står der her. Rotation. Skal de bare dreje? Nå, hvad skal jeg dreje det her? Hvordan ved vi, at vi har den rigtige kombination? Så kan vi bare dreje på det alt sammen. Det kan vi sgu da ikke finde ud af. Det ved jeg fandme ikke. Der er et hus her! Endnu et hus? Der er et hus her. Det er et hus herude. Et hus? Der er en hus her. Hello. Nå, der må jeg ikke gå ind, eller hvad? Nej. Hvad mener du med, at du ikke kunne gå derind? Der var blokket. Nå. Jeg blev lige blokeret. Der er masser af rundt kød, trash. Belongs to the trash can. Oh, the trash can. Oh my god! Ej, jeg har kastet det i alle gryderne, undtale den der nærmest. A time for giving and putting. Så står det der, så sorry Christmas. Åh, oh, der er en kiste der. Der er selvfølgelig et rum her bagved. Der er en kiste der. Der er en kiste. Åh! Ej, du kan ikke bare tage det hele. Tag. Open it. Rudolf the Red-Nosed Reindeer. Hvad sker der ikke noget? Så bare prøve at fjerne alle de der, bare så man skal kaste dem ovenpå. Det giver ikke nogen mening. What the fuck? Remove items to get back up. Men vel ikke, inden vi går back up. Jeg fandt det. Hvor mange er der i den? Der er kun én. Hvor mange skal han have? Det ved jeg ikke. Vi mangler jo stadig den her ind. Måske skal vi have den rigtige kom. Nå, de skal bare stå retvendt alle sammen. Ja, det tror jeg nemlig. Jeg tror bare ikke, de gjorde det før. Hvad? Hvad var det? Der er noget, der sprang. Åh, vi skal ovenpå. Hey! Kom ind i bedroom. Der er et hint her. Hvad siger den? You have to itch the edge. Oh, det er sådan en, der finder... Ikke gå derind, ikke gå derind. Vent. Fordi der så slutter den. Jeg skal se, om der er noget mere. Er du sikker? Ja. Ja, det ved jeg sgu ikke. Nej, fordi vi mangler stadig et par del dead bushes. Okay, det gør ikke noget. Stone axe. Det er jo fint slikpind. Hvad skal vi bruge den her til? Måske... Åh, oh, prøv at komme her. Åh, oh, for satan. Prøv at komme her. Så prøv at komme herud. Så ligger her. Så fjern det her. Men der har en stone, når det er en axe, jeg har. Tror du godt, hvem var det? Ja, det tror jeg var meningen. Åh, oh, der er en knap her. Hey, jeg kan høre det. Ja. Det er det, du kan lide. Kom, er det her? Rudolf hjem. Jo, der er en knap, baby.
der er en knap her! Shit. Nej, men... Det må der være. Der er et hul. Jeg kan se et hul, men jeg kan ikke se den knap. Oh my god! Men... Vi fik ikke gjort det, vi skulle. Han siger bare, du har fundet alle knapperne. Nogle nisser kom op og gav os nogle dekorationer. De var meget imponerede. Og et eller andet. Du har reddet dagen igen. Jamen, skulle vi ikke finde mad til hesten? Nå, det var det, vi... Nå, det var fordi, det var der, det var det, du fik. Hvad hedder det? Du fik de der seeds. Ja. Det er hestemad. Ja. Men hvorfor? Det er dyremad, og jeg skulle have købt det der hvide der, men jeg fik aldrig købt det med de her dead bushes. Mm. Men vi gjorde det jo egentlig. Vi gjorde det? Ej, det var faktisk meget sjovt. Jeg synes faktisk, vi var meget hurtigere den her gang til at regne alle de der ting ud, vi skulle regne ud. Vi var erfarne. Vi var meget erfarne, nu er jeg meget trækklipt. Nu gør mit hoved ondt. Godnat. Godnat, og vi ses i morgen til den 12. december. Nej! Er det den 12. Jo. December i morgen? Jo, det er den 12. december. Så er vi jo halvvejs til jul. Ja. Yeah. Hold da. Det går så stærkt. Det går alt for stærkt. Nå, vi ses i morgen. Godnat. Sov godt alle sammen. Håber vi ser jer igen i morgen. Hej hej. Hej hej.